10% Der får vi lige lidt mere med på egen film. I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Hvad betyder det for deres muligheder for at skabe sig et godt liv? Og den der. Så får vi lige lidt mere med på egen pind. I boligblokken er til højre for Heidegardsvej bor Kenneth alene i en etværelseslejlighed på 18 kvadratmeter. Fuck, hvad er sådan lidt ensom bare at sidde der for sig selv og spise aftensmad? Ja. Men det synes jeg egentlig, jeg har vendt mig til. Sådan er det jo indimellem, når man bor kun for sig selv jo. Ja. Så det kunne jeg da egentlig godt tænke mig. Ja, du kan da bare flytte herind. Men Kenneth har ikke altid været alene. Igennem 6 år boede han sammen med en kæreste og hendes tre